God aften, og velkommen til. Og velkommen tilbage til jer alle sammen. Jeg skal lige have fundet mig inde på Facebook. Eller fundet os, eller hvad det hedder. Der var ledet igennem. Super. Vi har lige et par minutter, så jeg kan lige nå at justere mit bord her ordentligt. Jeg kan lige have den her med min timer, så jeg kan se, hvor lang tid vi filmer. Og min telefon på oplader, så er vi snart kampklar. lad mig se. Vi skal også have fundet... det var der. Sådan der. Der er jo rigtig mange, der deltager den her gang. Skal vi se her. Sætter jeg lige nogle tal på dem. Og god aften, Merete, og god aften, Helle, og god aften, Lone. Susan får nummer 1. Heidi Jørgensen får nummer 2. Lisette får nummer 3. Lisbeth Holm får nummer 4. Rikke Bøje får nummer 5. Lisbeth Højer Hansen får nummer 6. Vi har stadig Pia Anitas Nulle Nielsen med som nummer 7. Vi har Mette Landmose som nummer 8. Og Tina Rasmussen som nummer 9. Og Solvej Benson nummer 10. Jeg kan ikke godkende Rosas mulighed endnu, på grund af, at hun mangler stadig en. Hun har svane juleoptog. Så de er godkendt indtil videre, men jeg mangler selvfølgelig stadig alle de andre. Nå, vi sætter dem lige heroppe igen. Nu vil vi lige se. Vi skal have 10 styks. De kan også bare lige blive liggende hernede, det er okay. Sådan der. Så jeg laver lige 10 styks. God aften, Jeanette, og god aften, lillebror. Velkommen til. Det er sjældent, man ser dig her på den her kanal. Min kære lillebror kigger med. Vi skal lige klippe noget af her. Jeg klipper bare lige det her af her, så jeg lige har plads til noget mere. Det var 8, tror jeg. 9 og 10. Sådan der. Og så skal vi bare lige have skrevet det. Og nu kommer der en fræk kat. Min lille killing. Han kommer nu. Hej Pjosa. Skal du være med her? Nej, skal du være med? Nej. Lige snuse og lige kig. Nå. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Sådan der. Det er bare med at lægge min pind væk. Fordi at min lille killing her, han går sgu og nubber det hele. En af mine dyre pinde er blevet fuldstændig borte. Jeg kan ikke finde den herhjemme. Så han har været op og lege. Jeg ved altså ikke lige, hvad der sker med min Facebook-side her. Den vil mig bare slet ikke. Jeg er der på, ikke? Jo, jeg er der på. Ej, hvor er det weird. Jeg prøver lige at tage. Hej, lille Lucy. Kan du også lige kigge? Altså, kan du også lige kigge? Og der lyder på nu. Super. Og jeg kan se, at der er nogen, der skriver god aften. God aften, Lisbeth. Velkommen til. Nå, vi fortsætter her med de her folde. Sådan der. Den er gået helt i selvsving, eller hvad? Nej, der er noget lyd på, kan jeg høre. Okay, super. Og vi har selvfølgelig... Jeg skal trække to nye. Det var sådan, at jeg havde... Nej, jeg tager en ny den her gang. Det var sådan, at Hanne, hun... blev trukket først, så jeg har den der istap der. Den har jeg i mente. Jeg har fundet en rigtig god idé til, hvordan vi kan lave nogle istapper. Så det tror jeg, jeg laver her i morgen eller sådan noget. Så jeg laver et krammerhus, og jeg laver en julekog i dag. Og Lilland vil gerne have nogle kunstige slikstokke, og så nogle knallerter. Jeg har simpelthen også prøvet at lave en knallert. Så den prøver vi også at hoppe ud i. Og den der slikstok, den prøver vi også. Og så springer jeg den der lametta af. Fordi jeg har jo ikke sådan noget papir, der kan klippes i sådan nogle små, tynde striver. Men der kan man finde det inde på Google, og man kan finde det inde på, på YouTube, hvis der man vil det. Men den springer jeg i hvert fald over. Ja. Det er de to. Sådan der. Og så finder jeg en blandt dem her. Eller blandt alle jer, der er her. Og der er det sådan, at jeg laver de tre ting, som der så står på næste gang. Og der finder vi selvfølgelig også en vinder. Jeg trækker. Jeg skal se, hvor mange gange det var mere, vi skulle trække. 1, 2, 3. Den sidste gang er den 26. Og så tænker jeg, vi skal gå over og lave noget jule... Noget julekonkurrencer, i stedet for den her slags her. Så, yes. Vi ryster, og jeg drejer hovedet. Jeg tager en lige der. Smid de andre ned. Og kan vi få noget tromme? Hej, Lilland. Nummer to. Hvem var nummer to? Det var Heidi Jørgensen. Og Heidi Jørgensen havde spurgt, om jeg kunne lave en snemand, noget julevindue og en traktor med juletræ på ladet. Den der med traktor på juletræet på ladet. Jeg får nok min kamp for. Men jeg skal gøre mit bedste, for at det kan lade sig gøre. Så jeg skal også vise præmien. Ta-ta-da! Den er her. Der er præmien.
Det er sådan en, hvor det er, at man stempler med det. Og så kan man lave sådan nogle små doily, eller hvad de hedder. Doodle hedder det, sørmer. Smart, smart. Så tillykke, Heidi. Jeg skal lige se, hvad min killing laver her. Han hænger i min gardiner, tror jeg. Pjørsar, kom. Pjørsar. Jeg ved ikke lige, hvad han har gang i derovre. Nå, de her de går så videre til næste gang. Sådan der. Og der. Sådan der. Så trykker jeg lige godt grundigt her. Og så tror jeg, jeg gemmer dem her. Fordi der er jo stadig de der tal der. Dem gemmer vi herop. Så. Ligger der. Må vi se, hvor længe de får lov til at lægge derop. Med den killing, jeg har fået med her. Der er gang i ham. Nå, men som sagt, så hopper jeg simpelthen ud i det der med at skulle lave en... en julekurv. Jeg har lavet en stor en. Ej, så stor er den jo heller ikke. Men den er rimelig stor. Men man kan jo sagtens lave den mindre, hvis man gerne vil det. Det er jo op til en selv, hvordan man gerne vil have dem. Hold op. Men jeg tænker, vi skal hoppe ud i sådan en her. Og i stedet for at lave den hvid, så har jeg simpelthen fundet noget... noget pyntekarton. Og det er noget Maja pyntekarton fra sidste år af. Den hedder I Wish for Holly Jolly Christmas. Den har et nummer, der hedder IWI 865. Jeg gentager IWI 865. Jeg ved ikke, om det stadig kan fås, eller om det ikke kan. Men jeg tænker, at det her det skal være det ud og til. Og så laver vi nogle blomster her. Jeg har købt mig sådan nogle her. Hvor vi propper nogle af mine af de her snikbolde ned i. Når jeg ser flere lave sådan noget, så kan jeg også. Det er jo et ved at være længe siden, at jeg har købt dem her, fordi jeg tænkte, når nu jeg ikke selv laver blomster, så kunne jeg måske bruge dem her, men jeg har endnu ikke haft brug for dem som sådan. Det er lidt øv. Nå. Vi starter lige med at klippe det her til. Det skal være... jeg skærer lige den her i først. Så giver jeg jeres mål her. Sådan der. Her lægger vi lige væk. Den skal ikke lægges væk. Den skal bruge igen. Godt. Vi skal have en, der hedder... hvordan var det? Det var 6... Så man har et mål hernede, 9. 21, ja. Vi skal have den sådan, så den hedder 21 cm lang. Og vi skal lige have slået en vinge op her. Det er typisk, min killing er fuldstændig hopla lige nu. 21 cm lang her. Den her gemmer vi lige. Og... skal se. Ja, så her på den her side her. På den korte side. Skal lige se. På den der 21 cm her. Der falser vi så på 3 cm. Og vi falser på 6. Og vi falser på 9. Der. Og så skulle vi have den her på 9, så det vil sige, at vi er på 18. Og 3 mere, så vi er på 21. Vi har der 3, har vi ikke det? 1, 2, 3, jo. Det er ret svært at se på det her karton her. Og 3 mere, så er vi oppe på 24, og der skærer vi. Det er 1, 2. Nej, vi falder. Heller falder en gang for meget, en gang for lidt.
Ja, vi skal lige have den en gang mere. Vi var på 24, så tager vi tre gange mere, så vi er på 27. Der sker det. Sådan der. Så lægger vi den på den anden led her. Kan I så lige holde op, I to? Lucy, lad være med at jagte ham. Lucy, gå væk derfra. Tak, skat. Skal vi lige se her. Det er på 6. Nej, 7, 14, 21. Det er på 7. Ser vi her. Det kan ikke være rigtigt. Jo, det kan godt være rigtigt. Det giver 21. Der falser vi. På 7. På 14. Og så er vi op til 21 her. Sådan der. Ja. Og så bruger jeg en saks for resten, så man bedre kan se, hvad det er, man laver her. Og det er godt nok svært at se her. Det vil der heller ikke være på den der måde der. Det kan jeg ikke forstå. Jeg skulle da lige sidde og lave dem. Fælde af 4 papir selvfølgelig, men det her er jo ikke jo. Nå, lad os lige prøve at se, hvordan det kommer til at blive. Og ellers så må vi jo bare klippe til. Det er jo en lidt mindre udgave, den her, end den, jeg har lavet. Det er jo lidt sværere at have på træerne jo. Nogle kæmpe nogle. Man kunne også godt have lavet de her lidt smallere, hvis man ville det. Nu klipper dem lige på den her side her, for ellers kan jeg simpelthen slet ikke se dem. Nogle rigtig dumme papir. Så, hvad sidder I andre og laver nu? Når I sidder og kigger med her. Så er I også er kreative, eller... Eller hvad? Og god aften til jer alle sammen, hvis jeg ikke har sagt hej til jer. Så. Og så har vi jo dem her. De skal jo også bukkes op. Men der synes jeg, at de skal klippes op i en, ligesom en trekant, som jeg også har gjort på den anden. Så det man gør, det er, at man skal lige ind og finde midten her. Og det gør ikke noget, man tegner indvendigt. Fordi at, hvad hedder det, det ser man ikke, når man bukker den her op her. Så vi tjusjæler lige den her. Og så finder vi lige 3 cm på den. Vi ved jo, at den her er 6 cm. Skal vi ikke måle bare for en sikkerheds skyld? Bare lige for en sikkerheds skyld. Ej, det er da så 9, så det var meget godt, vi ikke bare gjorde det. Vi skal sige 4,5 skal vi have fundet frem, ikke? Så vi finder 4,5 hernede. Og det kan man lige vel ikke se her. Så det er okay. Og det trykker vi bare lige ind her. Der. Og så laver vi sådan en lille fin streg herinde. Det var sgu da lige omvendt. Det var herude sgu da. Det er godt, jeg ikke har været klippet endnu, hva'? Ja, men det gør ikke noget, man kan ikke se det der alligevel. Vi propper også alt muligt andet ned i, så vi kan have noget guf på træet. Det er jo sådan en her vinkel her, vi skulle have jo, ikke? Sådan der. Det
Det er godt, at det ikke er de der amerikanske tutorials, fordi så skulle det bare være perfekt. Vi skulle også lige klippe dem af, så vi ikke laver nogen fejl. Merete skriver, ser med og faglægger stempler på tags, der skal bruges til julekalender. Okay. Jeg så godt, du var lige godt i gang også med en masse tags her forleden. De er super flotte. Også herovre. Sådan der. Og det samme gør vi selvfølgelig over på den anden side. Men man finder 4,5 herude selvfølgelig. Sådan der. Og så kan man lige bukke den her op, hvis man er i tvivl om, man nu har sin hjørne, eller man ikke har sit hjørne. Samme kan man selvfølgelig også gøre på den anden side. Sådan der. Der ligger vi den der tus væk. Og så klipper vi selvfølgelig også det her af. Men det er faktisk rimelig simpelt at lave dem her. Det er slet ikke så svært. Jeg så et billede, og så tænker jeg, det kunne ikke nytte noget, jeg kiggede på et billede, jeg skal bare lave det. Så jeg hoppede bare ud i det. Nå, så bukker vi simpelthen bare lige dem alle sammen op her. Sådan der. Og den her. Man kunne selvfølgelig bruge sit falske ben. Men jeg glemmer altid at tage det med over. Jeg skal også have lavet om her igen, sådan så jeg ikke skal sidde ved det her bord her. Og så folder vi lige dem alle sammen her. Hvis der er nogen, der bor tæt på, og de godt kunne bruge sit træskrivebord her, så giver det gerne væk. Og så kan vi lave den der sjove måde her. Men jeg gør altid det, jeg vipper dem dernede af. Jeg gør altid. Det lyder som om, jeg har lavet det før gang. Det er første gang, eller anden gang nu her. Ikke? Så gør jeg det, at jeg tager den her. Så den der, den yderste, og så det øverste hjørne her, skal gå op til det her hjørne herop. Og det limer jeg så fast her. Så det jeg gør, det er, at jeg holder her. Og så tager jeg lige min bogbinderlim. Og så ved jeg, så skal det gøres skråt op her. Jeg kan lige have limen til at komme ned her. Sådan der. Kører det skråt op her. Sådan der. Godt med lim på. Og så sætter vi den på her. Der. De her ordentligt fast på den nederste her også. Sådan der. Sådan. Og så kan man så se her, jeg har gjort det på to forskellige måder herover på den her side. Her der har jeg lagt ned, sådan så det er den øverste først, den næste og så den nederste sidst. Og herover har jeg gjort det den øverste, så den nederste og den midterste. Det er sådan, hvad man synes, man gerne vil. Men jeg prøvede begge to for at se, om hvad fungerede bedst. Men jeg tror bare, at jeg gør sådan her. Så jeg tager bare den næste i rækken og limer. Kan vi se. Her omkring. Og vi kan også bare gøre sådan, at vi tager.
vi se, hvor langt ned skal vi have den. Vi skal have den her. Så vi tager den bare ud på siden her. Giv den bare ordentligt klat lim på her. Og så sætter vi den bare lige ned her. Bryt. Sådan der. Jeg ved ikke, om I kunne se det. Lige når han skriver og fletter stjerner. Og det prøvede jeg i dag. Og for en million gange er jeg blevet enig med mig selv, at jeg skal ikke lave stjerner. Jeg kan ikke lave stjerner. Marielle skriver, tusind tak. De var også til julekalender. Det er ikke sådan, når moster bliver i julehumør, og mine tre børn har 5 fætre og en kusine, holdt op. Jamen, så er der godt gang i bryggeriet, skulle jeg til at sige. I klipperiet. Ej, hvor fedt. Så tager vi den sidste også her. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg kan prøve at lægge den lidt ned, så I bedre kan se, måske. Jeg skal lige se på skærmen, hvor meget I kan se det af det. Der bliver nødt til at trykke lidt nedad. Sådan der. Så nu ser den sådan her ud her. Man kan også vælge at gøre det, man kan lægge dem hele vejen helt ind til midten her og klister på. Og så til sidst lave sådan et øje i for at stabilisere det. Men det er jo kun til juletræet. Så ja. Nå, vi bukker dem derned. Og så tager vi dem her. Og igen så laver vi det som en lille trekant, så vi kører det op her og trekant ned her. Jeg skal lige over og have fjernet min hund der. Lucy, så kan du gå væk derfra. Kom her til os. Væk derfra. Kom. Jeg kan godt se dig, bandit. Lad os lade min gæld. Hvor er du? Kom så her. Kom så. Kom så her. Du skal gå og lægge dig. Nå, vi tog det ned på en trekant her og kører den op til her. Så den ligger i vinkel med den anden heroppe. Så det ligger sådan her. Og så tager vi den næste her. Det går lige ned. Og lige må vi bare her. Den bliver der samme størrelse som den, som jeg lavede før. Hvorfor siger jeg så, at den er blevet mindre? Passer jo ikke helt. Jo, den er mindre. Nå. Det er bare fordi, den er lige så høj som den anden. Men den er ikke lige så bred. Sådan der. Og så den sidste her. På den her side. Skal vi se, hvor havde vi nu i den anden? Vi havde den der. Sådan der. Sådan der. Man kunne også gøre det, at man lige sværtede den på alle kanterne her. Men det har jeg ikke gjort. Og prøv at se. Nu kan man ikke se nogen streger som overhovedet. Udover det der, jeg lige lavede forkert der. Men det ser man ikke, når man propper noget papir ned i. Man ser ingenting. Så går vi dem her ind af. Sådan der, så tager vi den her. Og igen, vi tager den nedad. Og ud her. Sådan der. Og skal den flugte med den der kant her foroven. Der. Sådan der. Og så tager vi den næste i rækken. Er der nogen, der sidder og laver det samme som mig lige nu? Eller hvad? Det er bare mere, om I kan følge med her, eller om jeg skal tage lidt mere med ro, eller hvad? Der er noget helt galt her.
sat den for langt, eller hvad? Det tror jeg, jeg har. Det havde jeg. Vi prøver lige igen her. Fik den godt nok noget af det på her, men... sådan der. Prøver vi her. Sådan der. Ja, sådan der. Det var bedre. Og så den sidste her. Man kan også sagtens proppe sådan nogle små gennemsigtige poser ned i og proppe pebernødder i, eller hvad man nu har lyst til. Det skal nok være lidt mere stabilt med noget tape eller et eller andet, tænker jeg, indeni, hvis det er, at man skal proppe klementiner i eller sådan noget. Det ved jeg, det er der jo nogen, der også hænger på deres juletræer. Jeg synes, I er så stille i dag alle sammen. Vi tager den næste i rækken her. Jeg bruger den ind også. Sådan der. Og den sidste, den her. Sådan der. Og det gør ikke noget af dig, at det er der, fordi der kommer en blomst på. Så skidt pyt med det. Sådan der. Og så havde vi den her fine flap her fra før. Jeg synes godt nok lige, vi skal skære lidt af den af. Jeg synes, den er lige bred nok til vores lille kurv her. Og dog. Ej, vi tager lige lidt af den af. Hvad har vi den på? Nu lægger der lige noget papir hernede. Sådan der. Væk med dig. Tag den på 3 cm, så den passer i bredden med vores bukninger der. Sådan der. Man kan gøre det, at man propper den her på. Eller man kan vende den om og vende den her vej. Bare for at have noget anderledes, kan man proppe noget bling-bling på, hvis man har lyst til det. Det har jeg ikke lyst til. Jeg tager den her vej. Men det er bare mere, at muligheden er der, hvis man har lyst til det. Og så tager jeg bare lige en finger og bøjer henover. Bare sådan lige stille og roligt henover. Man kan også tage sit ben, falseben, og lige køre rundt sådan her. Man kan også bare proppe en finger, eller brune finger. Det er op til en selv, hvordan man vil gøre det. Sådan der. Og så putter vi lim hernede. Sådan der. Og den putter vi på her. Cirka i midten. Der. Det samme gør vi over på den anden side. Hej Hanne. Og Hanne skriver, øv er først kommet til nu, fik gæster. Det ser meget flot ud. Tusind tak. Skål i en mundfuld kaffe. Ja, Merete for pokker da. Vi må da ikke glemme kaffen. Skål i kaffe. Det er rigtigt. Det er godt, du lige kunne holde mig hen der. Jamen tak Hanne. Og så skriver Merete, hvor bliver den altså sød, den kog der. Tak. En lille fin en her. Man kunne også proppe noget kran ned i, og nogle små kugler, eller hvad man nu har lyst til, og så sætte den på sit bord, julebord. Så har man en flot dekoration, man kan proppe lidt ler ned i, og nogle blomster op i, også hvis det er det, man har lyst til. Man har alle mulige muligheder for at lave noget flot ud af det her. Det jeg så har her, der jeg har sådan noget... Det er ikke silkepapir, det er mere sådan noget, ja,
Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, det her papir. Det var noget, jeg har købt i Netto for næsten ingen penge. Der var fire farver. Lyserød, lilla, hvid og en mørk lilla, tror jeg faktisk, det var. Og så delte jeg det sammen med Heidi. Sådan der. Og Birte Høgh skriver, fint arbejde. Tusind tak. Og Hanne skriver, skønt karton. Det er Maja karton for den gamle julekollektion fra sidste år. Det er så godt i det. Så tager jeg lige det der fine papir der og krøller det godt sammen. Og så prøver jeg lige at få det lidt pænt ud her igen. Og det prøver jeg at proppe herned i. Sådan der. Og så har vi det her ud over her. Så er der også en altiders svært indgave, hvis man har lyst til det. Eller som sagt, man kan putte det på sit juletræ. Man kan også lave den i mindre størrelse, hvis man har lyst til det. Sådan der. Så skal vi så have nogle blomster på. Så har jeg valgt de her to størrelser her. Den der. Og den der. Og så skal vi have et par kugler her. Nu skal vi endelig holde øje med, om katten kommer. Fordi så har jeg bare ingen kugler. Den vej. Skal lige se. Der er vist to her. Er der ikke? Den ser bare meget tyk ud. Nej, den var bare tyk i det. Man kunne gøre det sådan her, for eksempel, og så kuglen ned på. Eller man kunne bare tage den her med kugle på. Eller tage den store af dem med kugle på. Hvad er pænest? Hvad synes I? Etteren, hov. Etteren med to styks på. Eller toeren, hvor det bare er den store. Eller tre, hvor det er den lille. Det skal I lige trykke nu. Så gør vi det. Så bruger vi det, som I stemmer på her. Skal det være 1, 2 eller 3? Skal jeg lige prøve en kugle på her også? Undskyld mange gange. Sådan der. 1, 2 eller 3? I bestemmer. Tryk nu. Birte stemmer 1. Marie siger 2. Kom så, de damer. Hvad siger I? Hanne 3, ja, det er klart, Hanne. Lone 2, så har vi 2 på 2 nu. Så det er den store her. Og Lilland siger 2. Ja. Skal vi lige prøve at se, når den kommer herop på. Whoopsie, kan du lige blive her cool? Ej, det ville være flot til. Og Helle siger 3. Jeg tæller ned fra 3 af ned til 1, og så stopper vi her. Så siger vi 3, 2, 1, holdt! Og så kommer vi op på hvad? 3, 1, 2, 3, og 3, 2. Det gjorde jo ikke nemmere for mig. Det var træeren. Det ser også meget sødt ud, når de er så små. Det skal det være træeren, den helt store her. Ej, jeg holder med på 3. Det var den sidste, der blev valgt flere gange af. Så vi tager træeren. Og så fjerner vi lige den ene kugle her igen. Sådan der. Så vi tager den lille her. Så må vi lige den her fast her. Så godt med lim noget i her. Sådan der. Det kunne godt være, vi skulle lige have lavet dem til at starte med. Sådan der. Næste.
godt med lim på. Hanne, husk at haha, du er en skat. Ja. Så. Og hvis I ikke ved det, så er der faktisk snart et kursus herhjemme hos mig. Det er den 30. november her. På klokken 13 til... har vi vendt den forkert? Nej. Fra klokken 13 til klokken 17, hvor det er, vi lærer at bygge et kort op, så det får flere dimensioner. Der er et opslag inde i gruppen, så hvis man har lyst til at komme med der, så skal I altså til at melde jer til nu, fordi at der er ganske få pladser tilbage. I kan også bare skrive det til mig i en privat besked, hvis det er. Se, hvor fint det blev der. Jeg skal vi lige vippe den lidt på skrå her, vi gør den her vej. Nu skal vi synge, jeg sætter min hat, som jeg vil. Jeg sætter den gerne på spil. Nå, jeg skal nok lade med at synge mere for jer. Jeg håber altså, det holder. Bliv på, lille ven. Vi går på den anden side her. Og Hanne skriver, hun glæder sig til den 30. Det var godt, Hanne. Det gør jeg bestemt også. Det bliver simpelthen så godt. Jeg er også ved, at jeg skal have bestilt de sidste ting hjem nu her. Så ja, det bliver rigtig godt. Og så er nogle forhandlere, der sidder derude og tænker, åh, det kunne vi da godt lige tænke os at lige være med til at give et lille sponsorat til, så er I mere end velkommen. I kan sende mig en privat besked, så tager vi den lige der. Sådan der. Se så løjer, hva? Og så lige ned med den her. Put, put. Har jeg noget, jeg lige kan putte i, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Nå. Jo, jeg kan putte dem her i. Jeg har sådan nogle små glimmerhaløjer. Det kan lige komme ned i. Bare for sjov. Bare for, at der lige er noget. Så har vi en sød lille kurv her. Og blomsterne sidder sommer stadig fast. Nå, det var den første, som Hanne hun havde valgt. Og som sagt, den med istapperne. Den tager vi lige i løbet af ugen her. Jeg skal nok love jer, I får den i løbet af ugen her. Jeg skal bare lige se, om jeg kan hitte ud af det først selv. Nå, men så tager vi den her restehalløj her. Det kan vi lige så godt. Og så kan vi lige måle her. Den her, den er hvad bred? Den er 9,5 bred. Ja. Så tager vi lige den var væk. Tager vi lige og... Hvorfor gør vi det? Hvorfor tager jeg ikke bare min skære? Altså. Sådan der. Og så får vi sådan en her slags. I stedet for de der altid er ens, så laver vi sådan en her i stedet for. Og det var 9,5 bred, så vi skal have den her til 9,5. Sådan der. Sådan der. Og vi skal så have også lige have en hank. Vi skal lige have falset den her på 0,5 cm. Sådan der. Og den bukker vi ind, og det er den, vi limer med. Eller limer på, hedder det. Og vi bruger igen den her side her. Vi skal så lige også have en lille hank på. Kan vi se. Gjorde det nu forkert alligevel, eller hvad? Det var den anden vej. Nej. Det er fordi, vi skal lige have klippet noget af det her af. Hjørnerne her. Der klipper jeg bare lige ikke godt op her. Og det samme også her. Sådan der.
holder vi stille roligt her. Sådan der, så. Så passer den nemlig. Passer den dertil. Kom nu, lille ven. Min finger vil mig ikke rigtig lige nu. Det er jo selvfølgelig også bare nemmere med en... bone folder. Nå, vi tager bare ned her. Og lige der. Do it. Tørte vi det lige lidt ud. Og så bukker vi den ind over her. Kom så. Sid fast. Sådan der. Nej. Det er ikke sidde fast. Hvorfor er du ikke det? Skal den. Hanne skriver, skriver du, hvad vi skal have med? Det står inde i opslagsudet. Der står alt sammen, hvad du skal have med. Men jeg sender lige en privat besked til jer her. Hvordan er det? Og så skriver Hanne til en, der hedder Janne. Kan jeg lige se, du er ikke til mig. Sådan der. Så klipper vi bare lige den her af her. Bare sådan. Så den kommer cirka til at flugte her. Sådan der. Put. Så har vi den her fine, fine en her. Normalt har man jo de der runde nogen her. Men jeg kan rigtig godt lide den her. Nå, vi skal selvfølgelig også lige have lavet en hank. Det blev vi jo enige om lige før. Og skal vi se, om den her den er god nok. Det er den. Så vi tager her. Tager herfra. Og der tager vi bare 1,5 centimeter. Mere behøver vi i hvert fald ikke. Det er også for meget, tror jeg. 1 centimeter. Sådan der. Og der prøver vi bare fingrene igen. Ellers kan I bruge jeres bone folder. Og dem skal vi så have her på. Herpå. Sådan der. Man kan jo sagtens lave den lidt større, hvis man gerne vil det. Den her bliver bare meget lille. Meget lille hank. Og så sætter den fast her. Det er sådan cirka en lille centimeters penge fra. Og så sætter vi den her, sådan, så den sidder i vinkel med den anden. Sådan der. Altså, jeg vil den anden selvfølgelig ikke sidde på. Vi maser lige ned. Sådan der. Sådan der. Og så kan man hænge den op på sit træ, sådan her. Byt. Sådan her ud af. Man kan også vente den om, hvis man hellere vil have den her på i stedet for. Men jeg synes, det er meget sjovt at lave en anderledes, i stedet for altid at lave de ens. Og der kan vi også lige proppe noget af det der sjove ned i her. Det behøver jo ikke at være så stort. Kan vi bare tage lidt af det her. Sådan der. Man kan også bruge det her til noget mixmedia, for eksempel. Hvor man stempler på det. Og så bruger noget decoupagelim på. Og så kunne det også blive rigtig, rigtig flot. Og igen, jeg kolder det lige sammen her. Sådan der. Og så putter vi den ned i her. Og så kan vi også putte et eller andet pænt på her.
Jeg tænker, vi skal have en lille blomst på her foran. Så vi tager igen en af dem her. Og så tror jeg, vi tager den helt lille, vi har. Den, som vi brugte før. Sådan der. Og der putter vi lige masser af lim på her igen. Man kunne også putte den op på hanken, hvis man ville det. Sådan der, vender vi den lige om her. Putter masser af lim på. Det er jo heldigvis papir, så det sidder bedre på papir. Så skal vi gøre sådan her. Så, godt sæt dig. Så, der sidder den der. Så har vi både en kurv og en krammerhus. Og så skal vi lave den der knaller der. Og der bruger vi så resten af den her. Der klipper vi lige den her i her. Og hvad var det ellers? Nå ja, det var istrapperne. Og så vi har krammerhus, julekurv, så det knallert og de der kunstige slikstokke. Super! Så har vi sådan en her fin en her. Der er monsterlang. Den lægger vi lige dobbelt. Og så halverer vi den lige. Fordi det behøver vi slet ikke bruge alt det her. Og jeg går ikke rigtig i centimeter med det. Jeg tager bare, hvad der lige fælder mig ind. Og når nu vi skal have det på vores julebord, så tænker jeg også, at vi bruger den her. Så det vi gør, det er, at vi tager vores gær her igen. Og så tager vi og falser på 1 cm. Vi falser på 2 cm. Og 3. Og 4. Og 5. Og 6. Og så skærer vi på 7. Sådan der. Sådan der. Det er bare med at få brugt alt det papir, man nu alligevel har. Og så skal man lade være med at bukke dem helt, men bare lige dreje stille og roligt rundt. Siger jeg, får jeg den bukket ordentligt. Hvor er det typisk mig. Men så bukker jeg lige den ene kant her. Og der prøver jeg lim på. På her. Fordi vi skal jo have noget ind i vores knallert. Nu har jeg godt nok ikke de der pinde der, som man kan rive i, så den kan sige knaldbang. Men det er jo også mere til nytårsaften, man gør sådan noget. Er det ikke det? Eller hvad? Men den her, der tænker jeg, at man skal have en sjov en. Så vi prøver bare simpelthen nogle kugler i. Nogle kugler. Jeg skal bare lige have fundet de andre kugler. Og så nogle, hvad hedder det? De hedder paljetter. 2 sekunder. Vi har lidt at være herovre. Kan I bare se, jeg har lige været i Netto her. Der kunne man købe sådan nogle her fine nogle her. Og nogle stift look. Kan I bare se løg. Og den her, det er fra Novo. Jeg tror, vi springer de der kugler over der, fordi så finder jeg lige nogle andre. Jeg skal bare se her. Jeg har også nogle her, der er også fra Netto af. Og vi har også i små
Det er små, små bjæller. Det tænker jeg, vi skal have ind i, og vi skal have nogle store bjæller ind i. Det er over for Netto i den her. Vi skal jo have lidt lyd, ikke? Og der er jo som sagt den her fra Tonic Studio Craft Kit. Det er sådan nogle små bitte sådan nogle. Så er der sådan nogle her, og så over for Netto af. Det er sådan nogle her. Snifnuk. Og der er nogle paljetter over for Netto af. Jeg tror, vi springer gulden over, fordi nu har vi jo altså mere sølv og sort her. Og så har vi også nogle snifnuk i den her bag her. Også. De er hvide med, men den har sådan en lyserød nuanceagtigt. Jeg ved ikke hvorfor, men det har den. Og vi skal jo ikke sætte det op på papiret her. Det skal vi jo bruge. Så. Yes. Så det første vi gør, det er selvfølgelig, at vi skal have den foldet. Så den passer her. Sådan der. Vi halverer den her. Eller vi halverer den ikke, men lægger den sammen på midten her. Sådan der. Ja, det kan også sagtens komme på juletræet. Helt sikkert. Jeg tror ikke, jeg har fulgt med her. Hanne skriver, ups, det havde jeg glemt, Pia. Og så skriver Hanne, du er altså god. Tak, Hanne. Og Susan skriver, hej. Ja, bedre at se end aldrig. Det er ikke engang løgn, Susan. Og hej til dig. Og Hanne skriver, kunne der bruges blonde i kanten? Det kan der sagtens. Og jo, man kan sagtens få blonder på her. Man kan også gøre det på julekålen. Man kan gøre det over hvordan man har lyst til jo. Det er jo bare et spørgsmål om, hvad man har lyst til. Og Birte skriver ja. Også på juletræet. Det kan man også godt, ja. Og Susan skriver, fin Pia. Nå, vi tager den her. Og det er igen resten af, eller en rest af det karton, der vi tog fat i før. Så tager vi det ned her. Vi lægger lige en klat lim på. På kanten her. Lilland, husk at kigge med. Du skal også lave nogen. Sådan der. Og så vipper vi kanten op sådan her, sådan så sidder fast på her. Sådan der. Og så ruller vi den. Og ruller og ruller, sådan så man stadig lige kan fornemme det røde der igennem her. Okay, det var jo sådan den forkerte vej. Wow. Nu er det tørgangsæde. Oh, vi klarede den, tror jeg. Hui. Vi skal jo selvfølgelig have den bukke enden ud af, det er jo klart. Ikke? Nå, jeg prøver lige lim på en gang til, ikke? Der skal altid gå noget galt jo, det ved I. Når det er mig, der laver det, så er der altid et eller andet. Så vender vi den lige om, bare for en god ordens skyld her. Sådan der. Og så sætter vi kanten ned her igen. Bryt. Sådan der. Og så tager vi den næste kant med her på. Lige må vi også lige. Sådan der. Og den samler vi også op. Sådan der. Super. Så sidder de der bare. Og så drejer vi rundt. Og lige den skriver, ja ja, jeg er her. Og ser med igen. Skulle bare lige putte børn også. Nå. Ja, det skal jeg også til. Sådan der. Og så putter vi lim på den yderste kant her. Sådan så det matcher længden af vores knallert her. Det er cirka sådan der. Sådan der. Og så skal vi lige have noget snor. Det har vi lige her med. Nu har vi sølv, så tænker jeg, så skal vi da også bruge sølvsnor. Og så lægger vi den bare ind, stille og roligt. Sådan her. Og presser nedad. Sådan der. Og så vikler vi lige den her rundt om et par gange. Eller noget.
hvis jeg kan få fat på den. Kan du så lige gå ned med dig? Så er der den der. Vi skal jo helst gerne ikke have, at det bare fiser lige igennem jo, når det er vi... den skal jeg ikke dreje rundt på, så er jeg ikke noget at binde med. Sådan der. Og så binder vi bare lige en knude her på den her. Man kunne også sagtens proppe en blonde på her, hvis det er det, man har lyst til. Eller noget rødt papir, eller en sløjfe, eller hvad man nu har lyst til. Sådan der. Og så klipper jeg lige af her. Og så skal vi bare have fyldt ned i. Jeg håber virkelig, vi kan få dem her ned i også. Jo, det mærker sådan. Jeg ser dem dernede fra i. Tag lige et par stykker mere. Nu tror du, mine fede fingre kunne komme ned i de der. Vi tager også noget af det her i. Gør lige sådan her. Du rører lige en masse i, kunne jeg høre. Nå, skal vi få en bjælle i? Kan den komme hele vejen ned i? Det kunne den. Fedt. Men sådan en hænger jeg også udenpå. Så har vi også lige nogle af de sorte her. Det er nogle over for Rema af. Det var sådan en rund kreds, hvor de bare hang på sidste år. Så man kunne hænge på døren. Der klippede dem alle sammen af, fordi jeg skulle ikke have sådan nogen på min dør. Der kommer alligevel ikke nogen på min dør. Hov, hov, hov. Sådan der. Sådan der. Og så tager vi nogle af de her sølv nogle også her ned i. Fordi så kan man jo rive den op, når det er, man så sidder til bords. Og så kan man sprøjte det ud over hele bordet. Sådan der. Så lige en masse rivemærker, jeg har fået på hænderne. Og hernede under bag også. Og her på min arm. Det går vildt for sig med den der lille killing der. Jeg har haft en masse tumult med ham. Men han er stadig dejlig, han er stadig kælen, så det er jo godt nok. Kom nu her, lille vand. Sådan der. Vi prøver lige igen her. Hold fast. Så drejer vi lige rundt her på gangen. Sådan der. Og den her gang har jeg klippet dem lidt længere. Så kan jeg måske lave en lille sløjfe på. Eller man kunne selvfølgelig gøre det, at man... nu er de her ude til juletræet. Så kunne man jo gøre det, at man tager dem sådan her, og lige laver en ekstra lille lykke herop. Eller hvad det hedder. En knude. Hedder det. Og vupti, så kan det komme på juletræet hænge nu. Ta-ta! Men husk nu, man kan altså godt købe de der... man kan rive fra hinanden. Jeg har bare ikke haft mulighed for at gøre det. Og nu har jeg tænkt mig at bruge de ting, som jeg har i mit hus, uden at jeg skal ud og investere i alverdens ting og sager. Så det var sådan en lille knaller her. Og så er det kunstige snestokke. Eller slikstokke hedder det. Vi pakker lige dem her væk her. Må vi jo se, om det er godt nok, det jeg gør. Hov, vi skulle have haft den her på, jo. Jeg tænker måske, at vi godt kan gøre det alligevel ned igennem her. Hov. Vi har fået sådan en dejlig hul nede her på vejen. Det er så hyggeligt. Og der har lige lagt en metalplade henover, så den siger donk, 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 donk. Hver eneste gang er der en bil, der kører forbi her. Og til at starte med troede min hund jo, at det var en, der stod og bankede på døren, så de gød jo helt vildt hele tiden jo, det var klart. Sådan der. Så har vi en lille bjælle på. Sådan der. Op i ko med dig. Nå, vi sætter det her væk her. Den har jeg ikke fået lukket. Og så
tak. Har jeg jo lige været inde til. Og der har de sommer sådan nogle her fine dimser liggende. Så der skal vi så lave nogle af de der stikstokke der. Så vi tager en rød, og så tager vi en hvid. Så bukker vi lige den røde her. Og folder den rundt om. Det er nok bedre med en tang, i stedet for sine fingre, men nu har jeg ikke lige en tang lige her. Sådan der. Og sådan der. Og så bukker vi den sådan. Ta-ta! Så skal vi bare lige have lavet det der pebermyntestreg imellem. Og den bukker vi ikke. Fordi at der skal jo helst ikke være for meget af det hvide her. Ja. Så folder vi bare lige inden her op under her. Og bukker den op her. Så er vi fri for at klippe den af. Og så kører vi den bare rundt her. Kører vi den bare op. Man kan også køre dem tættere, hvis man gerne vil det. Og hvis man nu er ude i at skal lave slik, jamen så kan man jo selv lave dem. Altså bolsje. Et bolsje. Så har vi en lille slikstak. Og man kunne jo selvfølgelig også bruge de der man kunne jo også sagtens bruge dem her som istapper, hvis man ville det. Så prop noget blåt glimmer på eller et eller andet i den stil. Det kunne man altså også gøre. Eller man kan folde dem ned, sådan så de er lige lange på begge sider, så kan man lave det der metalagtige noget, som Lilian hun havde skrevet. Det der hedder lametta. Men vi fik simpelthen lavet 4 ting i dag. Hvad siger I så? Det var lige før jeg fik sod på panden. Sådan der. Der har vi hvad vi har lavet her. Lilland skriver, Netto, Rema og de andre butikker er så farlige i øjeblikket. Det vrimler med nuller ting, når man får mega mange idéer af. Det er ikke engang liv. Sådan er det, Lilland. Og så skriver hun, fin! Så. Det var, hvad det var, det blev til i dag. Vi tager lige og siger skål i kaffe. Den her fuldstændig helt glemt. Tusind tak, Hanne. Jeg vil sige det sådan, vi fik i hvert fald nået mange ting til juletræet. Og så har vi jo også de der julekugler fra sidste gang af. Min mor så dem, og dem kunne hun rigtig godt tænke sig, så dem giver jeg hen nu her, når det er, vi skal til min fars fødselsdag. Ja. Og det næste, vi så skal i gang med at lave i næste uge, det er så en snemand, et julevindue og en traktor med juletræ på et lad. I giver mig godt nok nogle udfordringer, de damer. Hold da op, siger jeg bare. Og Merete skriver, det gik alt fornuftigt, men hold da op. Det er flot. Fornuftigt? Det vil sige, der er ikke bare så mange fejl, eller hvad? Jeg er god til det, men de fejl der, jeg ved det godt. Og jeg er altså virkelig ked af det, men jeg kan simpelthen ikke lave det anderledes. Skal vi lige lægge dem sådan her, så I kan se det fra siden af her. Og for hurtigt. Vi har da været en time om det, så det har da været gået okay til, synes jeg.
Men så er det godt, at I kan kigge på filmen igen, og så lige pause ind imellem, og lige se, hvad var det nu lige piger her, hun gjorde. Og lige om lidt, der lægger jeg den her film op inde på YouTube. Og hvis der er nogen af jer, der kigger med her, som ikke, følger mig inde på YouTube, så vil jeg blive super glad, hvis I går ind og trykker på abonner derinde. Og så på den måde, der kan vi så få nogle flere til at være med på en følger. Og så kan vi få flere inspirationer af hinanden. Jo flere vi er, jo bedre er det jo. Så det er bare mere at dele ud af min film også inde på YouTube. Og få folk med ind i gruppen herinde. Og det hele, I skal være hjertelig velkommen til det hele. Og ellers så vil jeg da bare sige tusind tak for en dejlig aften. Det har været super, super hyggeligt. Marie skriver, undskyld min stavekontrol. Det er helt okay. Det var, der kan ske på os alle jo. Men kan I nu have en dejlig aften, og så ses vi bare derude. Og om ikke andet, så ses vi i hvert fald næste tirsdag. Og ellers så laver jeg nogle film. Der kommer en film i morgen, hvor jeg laver noget mixmedia. Jeg har lavet mit design team projekt. Jeg er jo med hos Louise Heinzels design team. Og der laver jeg af hendes digitale print kit. Og der har jeg så lavet lidt forskelligt. Men det kan I se alle sammen i morgen. Og vi ses. Og husk at passe på hinanden og på jer selv. Der er ikke andre, der gør det. Hej hej.